Jeg er nødt til at løbe. Fuck, jeg er træt, jeg gider ikke. Første december! Woo! Alt kan ske, når det er jul. Ah, hey! Det er det, der står på. Nu er det jul, så bare ingen går. Åh! Oh, det er første december! Pille mig jo. Hvad? Glædelig jul, Gitte. Glædelig jul, Rebecca. Hvad hedder det? Altså, der var ikke rigtig mange. Hvis jeg er til den første. Den er fandme god til dig, Emilie. Det er det med julesok, og jeg har skrevet mit navn på price tagget, eller hvad fuck det hedder på dansk. Nej, what, det vidste jeg slet ikke, jeg fik. I gik på den op. Det er noget fedt, du har til tematræning. Tak. Wow. Du. Nej. Jo, wow. Marie, synes vi ser godt ud, så. Det synes jeg faktisk. Tak. I var jaloux. Ja. Altså. Velkommen til julemandsværk, så er der rigtig mange nisser. Hvorfor er du faktisk lucky cute? Vi kan. Her har vi editoren af det hele. Yes. Oh. Er du dårlig, Anna Maria? Ja, vi har det. Dansen, jeg lavede. Hej, næsten. Crazy. You're fandme sindssyg. Forberedt, by the way. Så skylder du fodbold til alle nu. Nej. Jeg er klar. Åh. Oh. Åh. Oh. Jeg ligner en, der lugter i dag. Det gør du også. Men du har jo fake det. Der er 10 hurtigt med, Luca. Hvem var den største røv på skolen? Johanne. Hvad er din yndlingsfarve? Rød. Hvor gammel er du? 17. 16. Hvad er din yndlingslugt? Adam Sing. Hvor mange var det? 4, 5. 5, 4? 4? Yndlingsform i matematik. Åh, trækker. Yndlingstøjmærke. Karl. Elevnummer. 177. CPR-nummer. Ej. Oh. Hej, Victor. Hallo, gæt, hvor mig og Victor har. Følg dig blomt af. Oh, og gæt, hvem der er ældst. Johanne. Det er sgu mig. Hvad fuck snakker du om? Jeg er født 7 timer efter ham. Hej, beauty. Det her, det er så decemberblokken, der kommer her. Kanalen, den er eksploderet, siden jeg kom til rådet. Og det er løgn. Jesper! Tak. Det er lækkert. Det er ikke nemt at være mig, men alligevel. Fem hurtige. Ja. Hvem blev årets lærer sidste år? Det gør jeg. Hvorfor blev du årets lærer sidste år? Jeg er bare bedre end de andre. Hvorfor er du bedre end de andre? Ja, hvis du ser på dem, du kig. Skår ud af granit. Du er faktisk ikke arrogant. Du er bare lækker. Bedre. Ja, bedre. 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 Tag lige igen. Du er faktisk ikke arrogant. Du er bare bedre. Okay. Og hvad med din yndlingselev? Der er der en, der hedder Afbæk. Jeg så hende i dag til sådan en nissedans. Hold kæft. Hun var crazy. Det er Johnny. Hej, Fup. Jeg er i gang med at skrive ned, hvad jeg skal give julegaver til. Eller er det egentlig ikke den der, alle går og kysser på? Jo. Det er fandme glemme. Det er godt, ja. Så er vi spændt uden drenge. Tak for!
på toppen blå. Nu prikker det der i landet. Og når du giver du det match. Kom så godt! Jesper. Hold kæft, det var lækkert. Der får den koldt på den her skole. Ej, det er flot, det her. Skal vi lige på? Ej, hvor er det flot. Sig hej til Situ Amigo. Hej. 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 Det her sammen, det smager fucking godt. Okay, så jeg er fandme i gang med at lave juletøj, og jeg kræfter mig ikke finde ud af det. Ja. Og så her. Der er nissen også. Så det slukker lige godt. Hej, hej. Kom til dig. Se, hvad jeg har lavet. Jeg filmede ikke der. Malte, han er et uartigt barn, og sorterer sin skinke. Og der er lækker snitsel i dag. Bare hør den. Hør, hvor kan det se i Tøsjerne spiller inddagskamp mod Vedersø i dag. Hello. Sindssyg indsat til pigerne, de smadrer jo begge Vedersø. Hold lige crazy. Det ser overhovedet ikke særlig flot ud. Sikkert. Du ligner en fra Tinkan. Ja, nu er den redigerer vlog. Ja, BN siger, at vi skal komme op til spisesalen. Nu er vi gået forbi spisesalen. Hvad glæder jeg allermest til, det vi skal til nu? Og møde julemanden. Kan jeg se lige, hvad der sker? Vi får at vide, hvordan man bruger en hjerte starter. Det hedder en anden fra junglen. Det ved jeg ikke. Tarzan. Så skal jeg lige synge påskeønsangen. Lille julenisse. Julenisse, der bliver en ned. Hvorfor er citron og gule? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved de heller ikke selv, at det er, fordi de er så sure. Jeg har også en joke. Okay. Mads humor. Hej alle sammen. Jeg har lige overtaget bloggen. Jeg er inde på mit værelse. Det har jeg ikke set så meget af. Det er fordi, mit værelse er ret sovset. Jeg boede med en anden pige før, og så flyttede Sofie Hannibal så herhen. Siden der har det stukket lidt af.
Første grund til, at jeg synes, at det er stukket lidt af, er, at hun spiser enormt mange ostepops. Og anden grund til, at jeg synes, at det er stukket ret meget af, er, at hun får nogle meget bedre kalender end mig. Sådan der, jeg har fået en fucking Christmas stock, og hun får en fucking ny mascara, altså. Det var bare det. Hej hej. Vi lægger selvbrunner, fordi at vi er dejlige fest i morgen, ikke? Johan, er du julehumør? Kan du gøre, hvad jeg skal i morgen? Nå ja, fordi jeg har også spoil. Nej, jeg skal sgu hjem til min søster. Skal du klippes? Nej, jeg skal hjem til min søster. Nå. I Aarhus. Hej, Sille Svart. Yay! Hey. Skal jeg lige til billeder? Skal jeg til billeder? Det er anden elevfest i aften, og vi er i gang med at pynte op igen. Skal du ikke? Jo, den her gang, der har vi købt nok pynt, så vi får ikke lave vores eget. Hvorfor er det så? Der er ikke mere pizza. Hvad? Tak. Christ. Hej. Der er ikke mere mad. Pizza. Smøde dag, Mads. Det er jo ingenting, mand. Jeg vil have flying. Hvad er du sulten også? Ja, det er jeg dør. Er du sulten, Tobias? Hvad der sker ud i køkken, mand? Er du sulten? Er I sulten herovre? Nej, den er lort pizza. Nå. Jeg har ikke smagt den. Skal jeg vise jer noget, som I alle kan? Er I klar? Ej, stop. Ej. Er I ikke klar? Hej alle sammen. Efter at kæmpe i 10 ulidelige minutter har vi endelig fået vores pizza. Pizza er mere end bare mad. Det er en personlighed. Åh, oh, du ser godt ud. Hej. Lækreste på skolen. Hey. Jeg er det på? Jeg er guld på. Har du? Nej! Jeg har så lavet det. Jeg er mega klar. Johanne, glem kameraet, so I am on the way now. Nå, ja, du drømmer bare. Det er bare englen. Jeg håber, man kan se os lige nu, hvor vi er fucking lækre i dag. Hej! Hej, Tess! Det går godt! Hvad? Det går godt! Hej, Johan! Hej! Fucking flotte piger! Hej, this is how to open a green smear of ice. Nej! Nej! Det er dig, YouTuberen. Ej, stop med det der. Skub dem. Jeg har givet Johanne Bøjsen, YouTuberen, hånden. Lad så. Ej. Og Johanne, hun tog. Nej, det er sgu da selv. Skal jeg give dig noget frem? Skal jeg lige finde et tids? Kom, Johanne. Johanne. Var han ikke for frækker? Nej, det er Johanne Bøjsen. Nej, hvor er det vildt det her. Ej, betrøjt. Skriv. Nej, jeg var der. Hvor er det crazy det her, mand. Ja, yes, mand. Hvor er det vildt. Fuck, du er lækker. Fuck, du er lækker. Hej, Anne. Hej. Det er dagen derpå efter elevfest. Super god aften. Super fed mennesker. Vibe. Her er vi Nonna Laura. Og vi er in the shower.
når Laura weekend er sjov. Hvor glæder du hende? Jeg er lige ved at fange det. Først der ser jeg en fucking hjort på vej. Jeg står sådan her, Bambi. Og så ned ved tunnelen skal jeg op ad bakken. Jeg kører ned ad en stor bakke, og så vil jeg dreje til venstre. Og så fordi jeg gør sådan her, så glider den bare med. Så jeg falder ned i den fucking fede grottegræsplæne. Det går fucking ud. Og så kommer der en løber forbi og spørger, om jeg er okay. Sådan, skal du have en hånd? Sådan, så du må godt rejse mit elløbhjul op. Så rejser mig sådan, tak for hjælp. Det er ikke sjovt. Hvad laver jeg elløbhjul på en fucking glas? Jeg sagde det til dig. Pigerne har tvunget mig med på kælkebakken. Jeg har virkelig ikke lyst, men nu gør jeg det. For jeres skyld. Hej! Hej! Faktisk en fucking god vinkel, det her. Bad habits lead to late night sitting alone. Never say this with a stranger. I bet you know. Så. Ej, Pia. Ej, var det forfærdeligt. Hej. Ja. Hej. Nej. Nej, hvor går det? Skal jeg så bare trække den ud? Ja. Okay, hvad er vi sgu? Mike, har vi skidt gum? Yes. Goodie. Yeah, den mærke skal. Det er sådan, jeg har lagt en fælde. Så blev det vist alligevel jul. Det havde kunne gøre lige en start af sine gyser. Tak til farmor, bonusmormor og morfar for de sidste strømper. Fuck, jeg håber, du falder i. Ja. Ja. Jeg står her. Fuck, I slip. Ej. Hvordan var det, Emilie? Dab. Jeg hopper hjem på taget. En anden hverdag. Jeg tænkte, hvis nisserne lige så en røv. Nu skal du dab. Jeg fandt en nisse! Ja, Johanna, det er dig, der er nissen. Jeg kan se noget nær med dig i siden. Hvorfor vender den på hovedet? Ej, hovedet ligger under isen! Det er mig, der har julehjerternes hjerte! Jeg har et stort opsigt, han. Vi ved, at du lyver. Det er ikke rigtig den effekt, jeg søgte. Kom, gennem med en spræk. Nissepige. Find så ned, hvor pisten trækker. Skal vi få gennem på? Vi smutter, piger. Rigtigt. Okay. Noget, der sidder fast. Men det kan jo godt være, at den ikke bare er død, men den er i chok. Den bevæger sig op. Hvorfor går hun også i lang? Det kunne være fucking sjovt, hvis hun faldt igennem. Jeg vil også gerne. Okay. Men jeg kan ikke. Du kan heller ikke kælke, og du kan heller ikke... Okay. Kan du ikke kælke, Johanne? Ej, det kan hun ikke. Hun er weak. Ej, lad være med at sige sådan noget. Det er du jo ikke. Hvorfor kan du ikke kælke? Hvis nu har han jo haft 3 personer på sig. Please, vi falder i. Bom. Du har den. Stiv væk. Hvorfor står hun sådan der? No. Dum, da-dum, da-dum.